Skorpion, så blev det november måned, og det her er dit generelle horoskop for november. Ønsker du at få en privat besked med budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Du booker din tid på min hjemmeside her. Som noget helt nyt vil der være et stjernetegn hver måned, som scorer det gratis stjernetegn, som alle kan se. Og det er altså dig, der har vundet her i november måned. Så hold på hat og briller. Det her, det er budskabet til dig for november. Sådan helt overordnet, når jeg går ind og kigger på den overordnede energi for dig, og kigger på, hvad bør du være opmærksom på her i november måned, jamen så får du altså stjernen. Stjernen er et ønske, der går i opfyldelse. Stjernen taler om håb, muligheder, døre, der måske var lukket, som de pludselig åbner sig. Altså det er, når det hele er lidt ekstra magisk. Så noget af det, jeg gerne vil starte med at sige til dig, kære Skorpion, det er, at selv det umulige er muligt her for dig i november måned. Det er blot et spørgsmål om at sætte din intention for det. Stjernen giver muligheder og får drømme vagt til live, og der er i allerhøjeste grad mulighed for at møde dine drømme, længsler her i november måned. Og det, der er så fantastisk, særligt når jeg kigger på hele dit tema, jamen så får du bærendes dronning, og i dit bundkort, der får du bærendes to retvendt. Det betyder altså, at det er en måned med rigtig mange følelser. Det er feminin og maskulin energi, som bliver balanceret. Og du vil sikkert, hvis du er single, kære Skorpion, have muligheden for at møde en særlig someone her i november måned, som virkelig kan overraske dig på alle mulige positive måder. Men det kan også være at nå til en balance helt grundlæggende inde i dig. Justice-kortet er også et kort, der dukker op for dig her. Og Justice-kortet ligger altså også i oplægget, hvad bør du være særlig opmærksom på. Så det er endnu en gang den her, kan vi kalde det, pegefinger, der siger, du har altså ekstra held med dig. Du har held i alt det, der hedder kontraktarbejde. Det vil sige, hvis du står og venter på afgørelse på en retssag, så er der stor sandsynlighed for, at du får, hvis du får svar fra den her retsbegivenhed, så vil udfaldet falde til din fordel. Du har altså også særlig held med alt, hvad du sætter en underskrift på, så uanset om du køber eller sælger noget, så har du altså helt klart en fordel her. Så der er virkelig, det er en måned, hvor jeg vil opfordre dig, kære Skorpion, til at tage initiativ til at gøre noget. Det, der godt kan være lidt din udfordring, det er, at du overtænker og ikke griber til handling. Du lader dig stå til, du står lidt udenfor og overvejer dine muligheder. Og det kan altså gøre, at den her chance passerer forbi. Så det er meget vigtigt, at du tager dine taleevner i betragtning og lægger svisken på disken og får sagt tingene højt, fordi og få gjort noget, taget handling, træder i din maskuline energi, fordi du kan altså godt have en tendens til at stå der ved bredden og blot observere og kigge på, at den her chance, den her mulighed passerer forbi. Og det vil være drøn ærgerligt, særligt når solen skinner på dig og i allerhøjeste grad forsøger at skubbe dig
et nyt sted hen, uanset om det er økonomisk, følelsesmæssigt eller juridisk, praksis, så er der i allerhøjeste grad medvind her. Det er the big win, når det er sådan, at vi sidder på den ene arm med 20 knægt, og den siger, og så er der jackpot, og man får lidt kriller i maven, eller man møder den der person, hvor det bare lige, det suser bare i hele systemet, og kommunikationen er god, og vi er helt rolige i hinandens selskab. Vi er bare allerede rigtig fortrolige med stilheden i den her relation. Men solen er også det der med, når noget virkelig ikke bare går til din fordel, men bliver meget mere succesfuldt, end du overhovedet nogensinde kunne have drømt om. Barnet på hesten repræsenterer det her med uskyld i livet, og det her med måske også at være lidt uviden om en given situation. Så blot fordi, at du ikke ved det hele på forhånd, eller kan overskue konsekvenserne osv., er ikke ens betydende med, at det ikke er for dig. Men pas nu på, at du ikke kommer til at lade den her fantastiske mulighed passere forbi, fordi at du bliver bange for at tage handling og bange for, at er det nu for dig. Derudover så ser jeg, at du får to S'er, Sværnes S og Mønternes S. Så der er virkelig mulighed for at investere din tid og energi i et nyt arbejde, i en ny person, i en nyt personligt projekt her i november måned. Du har klarsyn, du har en stærk intuitiv følelse, men der bliver altså også kanaliseret en masse klare beskeder ned til dig i forhold til, hvordan du bør handle og agere i din givne situation. Mønternes S byder altså på en mulighed. Det kan være et nyt arbejde, et nyt projekt, en håndsudrækning, der kommer fuldstændig uventet din retning. Og det kan altså være, at hvis du længe har været på udkig efter en bil, men du har været lidt i tvivl om hvad det skal være for en, og hvad for et lån du skulle tage osv., så kommer Mønternes S altså med den her. Det her det er det helt rigtige tidspunkt til at slå til. Så alt, hvad du altså sætter din underskrift på her i november måned, ser jeg altså, du har rigtig meget succes med. Men kærlighed ser jeg altså også spire her i november. Det, der er utroligt væsentligt, det er at være tydelig med din kommunikation. Fordi det er i takt med, at du er tydelig med dine forventninger og din evne til at få lagt kortene på bordet, at du rent faktisk også bliver mødt i dine behov. Og det er egentlig, uanset om vi taler kærlighed, venskab, arbejdsmæssigt eller ja, you name it, der er mange, der gerne vil samarbejde med dig. Og en ting er, at du fungerer rigtig godt i en gruppe, så ser jeg altså også, at der er noget af særlig styrke og en særlig selvstændighed over dig her i november måned. Du bliver altså holdt øje med og beundret her i november måned. Der er altså muligheder, der byder sig. Jeg har allerede været inde omkring, at stjernen er et ønske, der går i opfyldelse. Du får altså stjernen to gange i dit oplæg, og jeg har faktisk lige lavet en video af en eller anden årsag, så var den altså ikke blevet gemt på computeren, og det er altså den var blevet gemt, men da jeg så prøvede at åbne den, så var den gået i bundsalat. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er sket, men altså, Merkur er også i retrograd, og det har altså også meget at sige i den her forbindelse. Du skal blot passe på, at du ikke kommer til at skabe luftkasteller og spøgelser, eller begynder at se spøgelser, fordi du er usikker på dig selv i den her rejse. Det er bedre at tage en chance, end at miste muligheden. Du kan altid oppe dig undervejs, som du får påbegyndt alt det nye, som venter dig. Derudover, jamen, så har du jo altså både Temperance og
justice-kortet til din fordel. Solen skinner på dig. Mulighederne vælter ind for dig. Spørgsmålet er bare, om du tør at gribe de her bolde, der kommer din retning. Når jeg går ind og kigger på et temakort, så får du budskabet strømme af følelser, ukontrollerede sindsbevægelser. Det beskriver egentlig meget godt noget af alt det, der sker her i november måned, fordi uanset om vi taler om en større investering i økonomiske forstand, måske du står og skal købe et hus for første gang, eller indgå et samarbejde, som indebærer en indbetaling til en virksomhed eller et projekt, du tror på, eller hvad det egentlig handler om her, så er der nogle skygger, nogle store følelser, som du er nødt til ind og arbejde og bearbejde. Og det kan altså godt være lidt svært for dig i den her proces. Men det er, du har evnen. Du har evnen til at komme i mål, og du har evnen til at få lidt til at spire til rigtig meget. Så tro nu noget mere på dig selv. Er du lost, så bed din engle om hjælp og klarhed i den her proces, så du kan træffe de bedste valg ud fra de kort, du har på hånden. Derudover så beder englene dig om at ringe til en ven. Så husk at benytte dig af dit netværk og særligt de mennesker, som du i allerhøjeste grad stoler på. Sidst men ikke mindst, så skal du have et budskab fra din soulmate. Og hvem er din soulmate? Vedkommendes navn eller billede vil simpelthen poppe op i dine tanker, som jeg snakker nu her. Er der ikke nogen, der dukker op, så er budskabet ikke til dig. Men din soulmate fortæller dig her i november måned. Jeg mindes tilbage til den tid, vi havde sammen. Tak. Jeg er før blevet såret. Måske, men ikke nu. Jeg sidder og tilgiver mig. Undskyld. Jeg er ikke blind. Jeg forstår godt dine signaler. Og jeg holder øje med dig på de sociale medier. Så der er en, der holder sig lidt ude i periferien, der er ikke helt tør at komme til kors, men lurer mig, om vedkommende ikke kommer frem i løbet af den her måned. Det her, det er din måned, kære skorpion, og der er så meget medvind til dig, hvis du tør at komme lidt ud af din komfortzone og træde mere i den maskuline energi. Der er så meget at vinde til dig. Det var simpelthen dig, der fik den gratis læsning for denne måned. Ønsker du at se et af de andre stjernetegn, så skal du altså være med i VIP-gruppen. Du læser meget mere, hvordan du bliver medlem af VIP-gruppen i teksten under videoen her. Og ellers så vil jeg ønske dig en helt igennem magisk november måned. Tak fordi du er her. Hej hej!